Hej, jeg havde en crazy oplevelse på gaden i går, Gadekirken i Aarhus. Der kommer 4 mænd hen til mig, og de vil gerne have en kop kaffe, og jeg giver gerne kaffe. Alle er velkommen til at få kaffe. De behøver ikke snakke med mig, men det er altid godt at kunne dele det med evangeliet selvfølgelig. Den ene, han siger så allerede til mig, sådan hurtigt, hvem hører du til? Altså, hvem er I, og hvor kommer I fra? Er I sådan, hvad organisation eller sådan kirke er I? Er I frikirke? Og jeg siger, jamen, jeg er ikke medlem af noget. Jeg tror på ordet, Bibelen. Jeg følger Jesus. Jeg er ikke noget af det der. Men er du ikke folkekirkelig så? Eller sådan? Nej. Hvad kommer du så i af fællesskab? Eller hvad hører du så til? Og siger, jamen, altså, det er mennesker, der gerne vil have, at jeg skal proppes i en kasse, for at de kan placere mig et sted. Og det følte han så allerede stødt af, lige der. Og han siger så sådan, at jamen, altså, man må være i et eller andet. Altså, han var jo selv, har været teologistuderende, og egentlig er uddannet præst. Nu søger han bare et sted, der vil tage imod ham. Og allerede der, jeg har tidligere været til kvinder, og jeg har været i New Age-miljø, så jeg ved godt, når man kan fornemme nogle ånder og dæmoner og åndsmagter. Jeg står ikke mod kød og blod. Jeg står ikke mod ham. Jeg ved, Gud elsker ham. Og de 4 mænd, der står der og snakker, det er dæmonerne. Og den falske lære og forvrængelsen af Guds ord og forførelsen og bedraget, som jeg står imod, som fjenden, han bliver ved med at proppe ind over ordet og twiste til, at vi kan selvretfærdiggøre alt. Altså med ordet dreje det, sådan så det kommer ud til vores vending, og ligesom ekskludere noget af ordet, og tage kun noget af Bibelen, og forholde sig til det, og anklage ordet. Jeg beder om tilgivelse på forhånd, hvis jeg kommer til at formulere mig anstødende. Jeg prøver bare på at fortælle sandheden, altså ud fra Guds ord, og stå på hele summen af Guds ord. Ikke noget, men hele summen af Guds ord er sandhed. Og jeg fornemmer, at han har de her vibes af homoseksuel. Trods han fortæller mig jo, at han er uddannet præst og leder efter et sted, han kan blive ansat. Og jeg siger så til ham, kender du så ordet ekklesia? Og siger han så, ved du hvad det betyder? Eller jeg siger til ham, ved du hvad det betyder? Han siger, ja, det betyder fællesskab. Præcis, vi skal have fællesskab med Gud, og jeg har ikke en kirke eller en retning, domination af at høre til der eller der. Jeg hører til i Kristi legeme. Jeg hører til i det fællesskab, hvor jeg kommer, og det er et husfællesskab, ligesom apostlerne havde helt i starten. Og det synes han, okay, det lyder da meget cool, og så fortsætter. Og snakken går frem og tilbage om Guds ord og forskellige ting, og altså, det er egentlig en rimelig god snak, indtil at han så, altså vi kommer ind på det her med, hvor jeg siger, jamen der er jo også de sidste tider, og man skal have sin første kærlighed, og man skal være brændende, og jeg tror jo på det her med dåben helt under vand, fordi det er en omvendelse, som jeg ikke tror på, altså er forstået rigtigt i folkekirken, at man døber børn, fordi de har ikke noget, skal omvende sig fra, og igen, så skal vi også være på vagt over for de sidste tider, vi befinder os i, og vi kan jo kende det på tidens tegn, som det udvikler sig, og være klar. Vi vil aldrig kende timen og dagen, men hvis vi ikke er klar og har olie på lamperne, så vil vi følge det, som der står i åbenbaringsbogen, siger Jesus. Altså, så vil han komme som en tyv om natten. Ergo, man vil blive overrasket. Men hvis man er prepared, altså forberedt på, at han kan komme når som helst, så overrumler det ligesom hvis man ikke er klar og har olie nok på lampen, og tænker, at han kan komme i morgen, principielt set. Der er jo en masse ting, der skal ske, inden han kommer. Men det handler om indstilling i hjertet af, at man er i gang med at tjene ham, når han så kommer. Frem for, at man ligger og er lunken. Og som jeg også sagde til ham det her, jamen der står også, altså hvis man hverken er varm eller kold, så ligesom, så vil jeg hellere spytte derud, for hvem gider at drikke noget, der er lunken. Og pludselig så spørger han mig så, hvad mener du så om homoseksuelle? Altså om de så, altså sådan, om man må være homoseksuel som kristen. De siger, men det siger jo Guds ord klart, at det må man ikke. Altså har du læst Romerbrevet 1? Men her stopper vores samtale. Fordi det er fuldstændig misforstået. Fordi Paulus' ord er ikke Guds ord. Det er jo Paulus' ord, skal man lige huske, siger han. Og jeg bliver
overrasket. Altså virkelig sådan, og alligevel ikke helt, jo, fordi jeg havde godt fornemmet den. Men jeg er bare sådan, altså, så du siger, at der er noget her, der ikke er Guds ord. Så du siger, at apostlen Paulus, som blev omvendt af Jesus, det han skriver er løgn, eller hvad? Altså en, som Gud har sendt ud til at forkynde hans ord også, og omvende folk og sådan noget, at du siger, at han lyver. Er det, du siger? Nej, men man skal bare ikke tro på alt, hvad han siger, fordi det er jo Paulus' ord, det er jo ikke det, Jesus har sagt. Og jeg når ikke at sige til ham, men har du også læst, der står i det gamle testamente, at man ikke må være mand og mand sammen, og kvinde sammen, fordi, som jeg siger til ham, men prøv at høre, Gud har skabt os mand og kvinde. En mand og en mand kan ikke reproducere sig selv. Det kan de ikke, det kan en kvinde og en kvinde heller ikke. Det er ikke Guds design, han har ikke skabt os sådan. Så jeg tror ikke på, at det er Guds vilje, for det siger hans ord også. Og jeg tror på, at Paulus han taler med Guds autoritet ved hans helligånd. Og jeg ved godt, jeg er i den samtale her i en åndelig kamp. Fordi han har jo studeret teologi, så der står han jo med et label af, at han jo ved nok mere, mener han, om ordet, end jeg gør. Og jeg prøver på at sige til ham, og når man har sådan den der følelse af, at jeg ved mere, end du gør, så er det stolthed frem for ydmyghed i at være villig til at lære mere og lære hele tiden. Men jeg prøver på at sige til ham, prøv at høre, er vi ikke enige om, at Gud er stor og mægtig, så man ikke han kan bevare det, der skal være i Bibelen, altså at det, der er i Bibelen, fordi hvis ikke det skulle være der, det her Paulus, og han siger det her, så vil Gud være stor nok til ikke at tage det med og have det bevaret igennem tiden. Og er vi ikke enige om, at Gud har skrevet ordet, altså at der står, at ordet er dem, der har skrevet det ned, det er inspireret af Helligånden, det er Helligånden, der har hele teksten og skriften er inspireret af Guds ånd. Jo, det var vi enige om. Jeg siger så til ham, hvordan kan du så sige, at Paulus' ord ikke er Guds vilje, at det står der, at det, der står i Romerbrevet, at det ikke er sandt? Og han er bare sådan, jamen, Paulus, han var jo homofob, skal du huske. Ej, der taber jeg sutten. Ikke jeg har en sut, men det gør jeg virkelig. Jeg tænker bare, wow, kan du lige Paulus en homofob? Ja, okay. Den havde jeg ikke lige hørt før endnu. Men han stopper den der, og han på den måde, han siger, vi skal ikke snakke sammen mere. Fordi det er fuldstændig outrageous, at du overhovedet tror på det der. Jeg ved Gud, han elsker mig, og sådan siger, ja, han elsker dig, men han elsker ikke synd. Gud kan ikke være sammen med synd. Vi skal omvende os for vores synd. Er vi ikke enige om det? Og det der, det er synd, det er imod Guds design. Prøv her, vi skal ikke snakke sammen mere. Så gik han. Og jeg var bare sådan, hvad skete der lige her? Altså, hvad foregår der? Wow, tænker jeg bare. Og noget i mig, det er bare det der, når man begynder at studere ordet med sit sind, og prøve at forstå Gud med sit sind. Det er så vildt, altså. Du skal forstå dem Helligånden, der tager bolig i dit hjerte. Du kan ikke læse en åndelig bog, og forstå en åndelig bog med dit menneskelige, kødelige sind. Det skal åbenbares igennem Helligånden. Og det er det, der er så fuldstændig crazy, at man på et studie i Danmark uddanner præster. Jeg siger ikke, at det er alle præster, der er derude i folkekirkerne, som er fortabte på det her område. Ligesom ham her, han var jo så ikke præst endnu, men han var uddannet teolog. Men ja, der er præster derude, der har, kan man sige, Guds ånd. Lad mig lige rette mig. Der er jo folkekirkepræster derude, der også tror på, at homoseksuel ikke skal vise. Det er jo op til den enkelte præst i den enkelte kirke, har man jo. Men at vi har vedtaget det, at det er okay for folkekirken. Folkekirken, den skal være mangfoldig. Ja, hvis ikke vi har kærligheden, så er vi et rungende mand, der larmer. I know, men det er kærlighed at fortælle sandheden. Det er ikke kærlighed at pætte dem. Og nogle gange, ikke, i mit liv, og hvad jeg ser frugten af, så er det oftest, når vi kristne, vi vælger faktisk at tørre fortælle sandheden. Også selvom det kan skabe noget konflikt i samtalen, men hvis vi bliver i åndens frugt, i tålmodighed, mildhed, kærlighed, fred, samtidig med at vi fortæller os sandheden, så, og man det stirrer op i den anden,
Vi skal ikke være så bange for, at folk går derfra frustreret. Jeg ser det som en enorm stor sejr for Gud, at den her unge mand her, som lige er færdigstuderet teolog, får det her at vide. Det kan godt være, at det ikke, lander måske med det samme, men jeg tror på, for jeg selv har erfaret det her, også før jeg kom til troen, og folk fortalte sandheden til mig, så Christine, det er måske ikke lige så smart, du gør det der, at jeg sådan sad og tykkede på det, og tænkte, også nogle gange, når folk sagde det, tænkte jeg, hvad vil du ind og sige det der til mig, og jeg havde lyst til at klappe dem ind, og det var mit gamle liv, ikke? Men alligevel så rumsterede det så meget i mig, at jeg kunne ikke lade være med at tænke over, hvad det var, folk havde sagt til mig. Og det tror jeg også på med den her unge mand her, at det er også noget, der kommer til at rumstere, og forhåbentlig at Gud omvender ham. Sådan så, at han vil takke Gud for, at Gud prøvede at række ud med sandheden til ham. Og nogle gange så er det lige meget, hvor meget vi prøver på at sige ting i kærlighed, sandhed i kærlighed, så er der bare nogen, som ikke er klar til at høre sandheden. Vi skal være på vagt her i de sidste tider. Og nu siger jeg de sidste tider, det betyder ikke, at jeg siger, at Jesus kommer i overmorgen, eller 2030, eller bare være klar til, hvor som helst, når han kommer, ikke? Men i de sidste tider, forførelse vil være endnu mere til stede, og falske profeter, og folk vil hellere høre, hvad der kilder i deres ører, end sandheden, kaldet kognitiv dissonans. Og det gælder altså også kristne, i forhold til det her med, hvor vi skal stå, fordi hele det her segment af, at man kan uddanne teologer, og de kan gå ind og blive præst, og prøv at tænke på en dom, de får for at have stået og forkyndt Guds ord forkert og vildledt mennesker. Det er crazy. For der er jo en strengere dom for dem, der underviser Guds ord, dem, der står offentligt frem og fortæller om Guds ord, dem, der skal lede folk til, som skal være det her lys og salt, underviser i hvert fald også. Vi skal undervise ordet rigtigt. Ikke halvt. Ikke ud af kontekst. Ikke det, vi kun kan lide at høre. Det hele. Og ja. Jeg er blevet rystet over det her. Jeg har ikke lyst til at... Men det gør jeg. Og den står jeg til skud for. Jeg ved godt, det her det er ikke alle. Men mange folkekirker og hele det her system, det er en kult. Det er en sekt. Definitionen af en sekt. Fordi der er ting, man bare ikke må, og det er sådan der. Og det er ud af Guds orden. Og det fører ikke folk ind på den rette vej, den sande vej. Og ja, jeg står for skud at sige det. Det er ikke menneskene, jeg kommenterer på. Det er systemet. At det er så forvrænget. Og flere folkekirkepræster, kristne, burde tale op omkring det her. Hvad der foregår i vores land. Hvordan vi bliver lunkne i forhold til ordet. Og ikke taler op omkring det her, især med homoseksualitet. Jeg var selv tiltrukket af kvinder, før jeg kom til tro. Jeg blev udfriet, og det forsvandt sådan der. Og jeg så, hvor det var kommet ind. Det var kommet ind, da jeg var barn, igennem porno. Det er en dæmon. Det er dæmonisk. Og det er trauma, og det er forvirring. Det er ikke for Gud. Og hvis ikke vi kan sige det, og tør sige det, selvfølgelig i kærlighed, og sige, prøv her, jeg elsker dig. Men det der, det er ikke for Gud. Søg ham. Det sagde jeg også af ham der. Søg Gud i det der. Bed til ham. Men hvis han ikke vil høre, for som der står, dem der har ører til at høre, vil høre, hvad ånden har at sige. Men dem som ikke vil have ører til at høre, eller øjne til at se sandheden, og være villig til hele tiden at lære. Der er simpelthen en blokade der, et fæstningsværk. Og vi skal være villige til at lære, som børn, der hele tiden lærer. Vi skal blive som børn. Være villige til hele tiden at lære. Jeg er ikke fuldkommen i min tro, og det bliver jeg heller aldrig nogensinde. Og jeg vil gerne lære, og hvis jeg siger noget, der er forkert, så også i forhold til podcasten Vejen til Jesus. Hvis jeg siger nogle ting, der er forkerte, så kom med bibelsk belæg for, at det er forkert. Ræk ud til mig. Og i kærlighed. Jeg vil helt vildt gerne have det. Jeg vil gerne have konstruktiv kritik. Det er en kæmpe stor gave, fordi det er det, jeg kan udvikle mig i. Det er det, jeg kan blive en endnu skarpere kristen på. Forfølger Jesus.
Og jeg ved godt, at med podcasten og det her, jeg deler her, så står jeg for skud. Så ved jeg ved godt, at jeg også har et ansvar for, at det, som bliver delt på podcasten, og dem, der deltager, at Gud har givet mig den her opgave. Jeg vil gerne i bund og grund ikke faktisk gøre det, fordi det tager rigtig meget af min tid, men jeg er glad for at kunne give min tid, jeg er glad for at møde mine brødre og søstre, men Gud må godt tage det, hvis det ikke han ser mig egnet til det, og jeg er på vildspor, tage det og give det til nogle andre. Det er okay med mig, fordi det her, det er ikke min identitet. Vejen til Jesus er ikke det, jeg er. Jeg er en disciple af Jesus, jeg er en efterfølger af Jesus, følger ham. Og jeg skal være opmærksom på, hvad jeg deler, og hvad der bliver delt på podcasten, for det står jeg til ansvar for. Og det samme gør de her folkekirkepræster, der står derude. Og frikirkepræster, baptister, så videre. Alle de her retninger, trosretninger, eller det er jo ikke tro, der er en tro, altså det er okay, jeg ved det ikke. Altså jeg er også selv forvirret, det har været lige siden jeg kom til. Der er katolikker, der er protestanter, der er lutheraner, der er indre mission, der er Jehovas vidner, der er kalvinisme, så er der de der mormoner også, der jo, og så er der jo baptister. Har jeg glemt nogen? Ja, så er der jo dem, som også bare ikke er nogen af alle de dele der. Hvor skal vi være? Vi følger Jesus, okay. Vi har et ansvar for, når vi står på gaden som evangelister, at fortælle sandheden. Og jeg ønsker brændende at blive endnu skarpere på, ikke at lade mig påvirkes af deres oprør, de kommer med, men bringe kærlighed tilbage og svare med sandheden, som Jesus er. En ting er sikkert. Paulus, han er ikke homofob. Og hvis man kalder Paulus for homofob, bare lige for at afslutte det her, så kalder du også Gud for homofob. Fordi det står i hans ord, det står også i det gamle, det står også i det nye. Og det står også til sidst, at dem, der lever sådan urent. Ja. Der siger Jesus også i det sidste kapitel i Johannes åbenbaring, at lad dem leve sådan. Og igen, i sidste ende, når jeg står på gaden og taler og fortæller om evangeliet, og mit vidnesbyrd og deler det, så er det ikke mig, der overbeviser mennesker om, hvem Jesus Kristus er. Det er Guds ånd, der gør det inde i dem. Hvornår han gør det, hvordan han gør det. It's out of my hands. It's all on his altar, his table, in his hands. It's not mine, but it is his. Ja. Amen. Det er Guds. Han er den, der binder sjælene til sig. Og jeg er et levende redskab. Og jeg er glad for at være et redskab. Fordi det bringer liv. Det bragte liv til mig. Det bringer liv til min næste. For den, der tager imod det. Fordi med Guds rige, så er det som ligesom med en mand, der finder en skat i en mark nede i jorden der. Og så dækker han den til. Og så løber han hen og sælger alt, hvad han har, for at købe den mark. Fordi den skat, han fandt på den mark, den er så værdifuld. Og det er sådan, det er med at tage imod Jesus og gå ind i Guds rige.